soul. Even hate. Force one. Even hate. Fix. Fix. Even sing. Vino. Even hurt. Whose soul. Even hate. Force one. Even hate. Fix. Fix. Yeah, Mr. Remix, your party and club again. We're looming up, screw up, fighting bitch again. Damien Frank, a two-son for you, then to call me home. Come to date and I'ma sing the song. Hey Michelle, Nick, mit navn er Joey. Jeg sender milliarder og millioner af varme tanker og hele mine tanker din vej. Jeg ved godt, det er bare en musket, men jeg håber alligevel, at du kan mærke det derude. Pas på dig selv og god bedring med hele mit hjerte. Hej. Far, stop! Mor, hjælp mig lige! Mor, de er pisse grimme! Så gør jeg, ja. Går man. Det går 39. Ja, det er fandme da lige før, for det ligner sådan 35.